M10'eren er en gammel model, og den består af aftrækkerhus med kolbe, buffer, fjeder, styreramme med pibe, optisk sigte, bundstykke, slagbold, ladehåndtag og magasin. Vi starter med at placere buffer i fjeder. Jeg kan ikke få den ind her. Nej, det er nok heller ikke let for dig, kan jeg se. Så prøv lige at starte med at putte fjederen ind i kolben. Færdig? Hvor du aftjent værnepligt? Det har jeg ikke nogen steder. Prøv at se på mig. Hvordan kan du gøre det så hurtigt, så? Der er jo få komponenter, ja. Jeg synes, det er lidt gav sig selv. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Kan du gøre det igen? Ja, jeg kan bare godt lide at samle ting. Sådan, færdig. Andenpladsen. Altså, jeg forstår ikke det her. Hvornår er det lige, vi får brug for at sidde og samle et gevær? Vores liv kan komme til at afhænge af det. Men den er rigtig flot, Lennon. Hvad hedder den? Den hedder Fuck dig, Emmentaler. Hvis jeg ville samle ting, var jeg nok kørt i IKEA.